Teamtime på dit tv. Hej og velkommen til denne uges udgave af Teen Time. I dag så er vi så heldige at have besøg af The Teenagers fra MGP. Og I sidder jo lige her, piger, og det er jo mega spændende. Yeah. I var med i årets udgave af MGP, og det er jo noget, som er rimelig specielt. Og I nåede rimelig langt, gjorde I ikke det? Altså, I kom i hvert fald med i programmet. Ja, yeah, det gjorde vi. Yeah. I kom desværre ikke med i semifinalen, gjorde I det? Eller nej, selve det gjorde vi ikke. Og sådan nogle ting. Men I kom virkelig langt. Ja, det ved I egentlig, hvor mange der var med sig til? Ja, altså... De gjorde 648. Ja. Wow, det er vildt. Ja. Så er det virkelig imponerende. Og der var der 10 med eller sådan noget? Ja. Så det er virkelig vildt at være sådan blandt top 10. Så det er rigtig sejt. Ja. Men jeg synes, vi skal starte med lige hurtigt at præsentere jer selv. Så Signe, hvis du starter. Ja, jeg hedder Signe, og jeg er 15 år gammel. Og Signe H. Jeg går, Signe H, det er rigtigt. Og jeg går til gymnastik med Signe og Nana i min fritid. Ja. Og Fiona, hende har vi også gået til gymnastik med. Ja. Jeg hedder Nana. Jeg er 15 år, og jeg går i 8. klasse, laver gymnastik, og sammen med mine venner og min familie. Dejligt. Fiona? Ja, jeg hedder Fiona, jeg er 15 år, og går i skole, 9. klasse. Og i min fritid, der kan jeg rigtig godt lide at spille guitar og høre musik. Og være sammen med alle mine venner, selvom jeg ikke har så mange, men jeg er sammen med alle mine Okay. Ja, og jeg hedder også Signe. Ja, vi er to Signe. Ja, jeg hedder Signe P. Det er Signe P. Ja. Og du er Signe H. Ja. Yes, jeg er også 15 år og går også i 9. klasse. Og ja, i min fritid, der går jeg også til gymnastik sammen med de to smukke piger herovre. Og så spiller jeg også guitar og klaver i min fritid og synger meget. Fedt. Er det, nu går tre af jer til gymnastik, så er det sådan noget professionel gymnastik, eller er det hyggegymnastik? Hvad er det for noget? Det er noget, der hedder Team Gym, og der er også et andet program om det, hvor vi faktisk også er med. Mm. Vi springer selvfølgelig i baggrunden. Men det er sådan noget, hvor der er vi til konkurrence og sådan noget. Ja, fedt nok. Det er nemlig fordi, at I har jo faktisk været i Teen Time før. Nana, du har både været her i forhold til konfirmationen for et års tid siden. Mm. Og så har Teen Time også været ude i jeres sportsklub og lavet et gymnastikprogram. Så det er jo mega fedt. Så hvis man ikke har set det, så skal man helt klart se det, for I er sindssygt gode til det. Nu synes jeg, det kunne være helt vildt spændende at høre lidt omkring jeres venskab, fordi nu sidder jeg her og hygger og har en masse interne jokes, som man måske ikke lige får med på programmet her, men i hvert fald, så kan man se, I gode veninder. Vil I ikke fortælle lidt omkring, hvor I kender hinanden fra først? Jo, men som sagt, vi kender hinanden fra gymnastik af, og der har vi kendt hinanden i 6, 7, 8 år. Mange år. Vi kender hinanden sådan på kryds og på tværs, så jeg har kendt Signe eller sådan været veninder med hende ved 4 år. 5 år eller et andet år. Ja. De har kendt hinanden i 10 år, og vi har kendt hinanden sådan et andet år. Mig og Fiona har faktisk ikke kendt hinanden i så lang tid igen. Eller vi har kendt hinanden, men vi har ikke aldrig snakket sammen. Ja, vi har kendt hinanden i sådan 6 år måske. 6 år, mellem 6 og 8 år. Og så startede vi egentlig bare med at sådan rigtig være veninder, sådan tætte veninder siden forrige år, 2014 eller sådan, hvor det var i det Signe holdt en fødselsdag, hvor vi alle sammen sådan blev meget tættere. Ja, jamen, det er da dejligt. Kan I ikke fortælle mig lidt, hvordan har jeres sådan venskab udviklet sig i tiden nu her, når I har været med i MGP og fået en masse fælles oplevelser, og I er garanteret også ude og få flere oplevelser efter MGP og sådan noget. Har MGP gjort noget for jeres venskab? Altså, nu bruger vi jo utrolig meget tid med hinanden. Nogle gange kan det også godt blive alt for meget. Så jeg tror ikke rigtig, man kan undgå sådan der, altså blive endnu tættere og få bedre venskaber. Ja. Men vi har det bare skide sjovt med hinanden, og alt det her MGP, det har bare... Altså, som sagt, så har vi jo egentlig... Alle fire sammen har faktisk ikke kendt hinanden i så lang tid. Mm. Så det her MGP, det har virkelig ført os sammen, og, vi er blevet så gode venner, og det er... det er virkelig fedt at opleve det som en gruppe, som man ligesom har nogle dele med. Vi er blevet... meget tættere. Altså, vi har jo kendt hinanden i så mange år, men alligevel så har vi bare ikke været sådan virkelig, virkelig tætte veninder. Nej. Og det er vi bare nu, og når man har boet sammen, altså det er jo... Men har I boet sammen? Ja. Hvordan? Fordi, det er ikke tydeligt at flytte hjemmefra. Ja, nej, det er fordi, det er sådan, at næsten hele ugen op til MGP,
og ugen før, hvor der er voksen, det der bare hedder Melodi Grand Prix. Ja. Der bor man sammen, næsten alle feminister bor sådan sammen. Ja. Et hotel sammen, DR lejer til en og sådan noget. Og så, jamen, så har vi jo boet sammen igennem det, og i weekender og sådan noget, hvor vi skal til København, og bor vi også sammen. Så vi er rigtig, rigtig meget sammen. Ja, hvor dejligt. Så I har virkelig fået nogle gode venskaber? Fordi ja, det har vi virkelig. Dejligt. Så nu har I jo været med i MGP i år, det er jo mega sejt. Men så har I jo sunget på scenen foran hele Danmark, og alle kender jer som sangstjernerne The Teenagers. Og det er jo mega sejt. Men kan I godt lide at synge? Altså, jeg har sunget stort set hele mit liv, så lang tid jeg kan huske. Ja, du spiller også guitar og sådan noget. Ja, jeg spiller guitar og sådan. Lytter til musik hele tiden. Ja. Men altså, jeg har aldrig rigtig gået til sang, men jeg har bare altid sunget i badet og sunget alle steder, og det kan folk godt blive lidt trætte af, men jeg har altid gjort det. Ja, Det er fuldstændig ligesom, at min klasse lige hader mig. Ja, så siger sådan, sig en ånd i munden. Jeg kan ikke lade være. Altså. Men ja, jeg har også sunget sådan det meste af mit liv, faktisk. Okay, men ikke sådan, at du har gået til sang? Nej, det har bare været sådan bare sådan hygge. Ja. Er der nogen af jer, der har gået til sang? Nej, altså, der er ikke rigtig nogen af os, som der sådan har dyrket sådan det der sange. Træning og sådan noget. Men vi synger jo alle sammen. Sådan. Ja. Okay. Er der nogensinde, der har sagt til jer, what, du synger godt, eller hold op, du synger dårligt, eller hvad? Hvad får I sådan en respons på jeres sang, altså før I kom med i MGP? Altså alle, sådan, vi sådan har mødt på vores vej og sådan noget, de har synes, at det har lyttet helt vildt godt, og de synes, det er et mega fedt sådan, emne, vi har taget op. Og ja, altså i selve jeres sang. Ja. Og så synes jeg også bare, det er mega fedt, at vi ligesom tør at sætte op, og vi er 15. Mm. Og alle folk, de har jo ligesom drømt om at være med i MGP sådan altid. Ja. Så folk, de har mega meget respekt for det, helt klart. Har gjort det. Ja. Og jeg tror også, vi har fået mange komplimenter altså sådan på stemmeplanet, hvis man siger sådan. Ja. Helt klart. Jeg sad faktisk og så MGP sammen med mine to små søskende. Vi havde sådan en sleepover party, og så var de oppe ved mig, og så så vi MGP, og så kom I. Og så kunne jeg kende dig på fjernsynet, Nalle, for du har været med i og så stemte vi bare på jer alt muligt om. Vi var i hvert fald store fans, så jeg var det. Så I må også have andre fans derude. Så har I sådan oplevet efterfølgende, at der er nogen, der er kommet og sagt, åh, det er Signe, eller åh, det er Signe, eller... Jeg er selvfølgelig blevet stoppet to gange, hvor det er ligesom, nej, det er hende der for teenagers, og det er mega fedt at sådan blive genkendt, og det er heller ikke sådan, de kommer hele tiden og sådan, fordi vi bliver også blive trætte af sådan. Ja. Men det er sådan meget få gange, men det er mega fedt at blive genkendt. Altså, men jeg arbejder nede i byen, hvor jeg så skal gå frem og tilbage fra Føtex, fordi jeg skal handle og sådan noget. Ja. Og der står der altid nogle børn, fordi de får fri på skole samtidig som jeg gør, så står de altid sådan. Ja. Og så var det sådan lidt, okay, det er bare mig-agtigt. Hvor før, det oplevede man oplevet ikke. Nej. Og der er også nogle gange, så de stopper ind, ej, det er hende der på MGP. Og, sådan, og jeg var sådan, ja, det er mig. Og jeg også, men hvor man også sådan lidt, det oplevede man slet ikke før. Og man ser jo ikke sig selv som en anden person nu. Nej, altså man er jo stadigvæk den samme. Så det er sådan lidt, at andre de får et andet synsvinkel på en. Altså hvor før, hvor man ikke anede, hvem man var, og nu ved folk sådan, hey, hende har jeg set før et andet sted. Det er jo klart. Altså, det er en rimelig stor tv-kanal, I har været ved at lege. Ja. Så er vi blevet klar til at have en aktivitet i dag i Teen Time, og i dag så er det en quiz, der handler om Snapchat. Og piger, I ved garanteret en hel masse om Snapchat, går ud fra. Det vil i hvert fald være en fordel, tror jeg. Quizzen går ud på, at der er et antal spørgsmål, og så deler vi jer op i to hold, så Signe og Fiona sammen, og Signe og Nana er sammen. Og jeg stiller jer et spørgsmål, og så får I tre svarmuligheder, og så skal I så sige en lyd, som indikerer, at det er jer, der må svare. Og det er altså dem, der har sagt deres lyd hurtigt, som der får lov til at svare. Hvis de svarer forkert, så går pointet til de andre. Okay? Og I skal bare selv sådan holde øje med, hvor mange point I får. Okay? Okay. Godt så. Først så skal vi jo lige have en lyd fra jer hver. Så Nana, vil du ikke sige jeres lyd? Okay, og Signe? Okay, så jeg kan godt høre forskel på de to. Okay, vi starter med det første spørgsmål, som lyder sådan her. Hvad betyder emojien med to hænder, som holdes sammen mod hinanden? Betyder det, at man beder en bøn? Betyder det high five, eller betyder det please? Det betyder high five. Ja, det betyder det. Sådan. Så det er altså et point til jer.
Okay, hov, jeg skal da lige sige præmien, venner. Præmien. Præmien er altså mega meget slik til vinderen, okay? Og man må ikke dele med taberne, fordi hvis man er en taber, så får man ikke noget slik. Okay? Ja, så tager vi altså slik, okay. Det næste spørgsmål. Hvad betyder det, hvis der er et gult hjerte ud for sin Snapchat-ven? Betyder det, at vi er hinandens bedste Snapchat-venner? At hun er min bedste veninde, men jeg er ikke hendes, eller at vi næsten har det sammen. At man er bedste venner på Snap. Lige præcis. Lige præcis. Så det står 1-1. Okay. Det næste spørgsmål. Hvilken af de her tre farver kan man ikke lave et hjerte med på Facebook? Er det lilla, blå eller orange? Me? Ja. Orange. Sådan. Det er godt, jeg kunne have med dig. Så lige nu har jeg 2 point, så I fører. Jeg ved ikke, om det her. Det næste spørgsmål. Okay. Hvornår blev Snapchat udgivet? Var det? Var det i 2009, 2011 eller 2013? Me. Ja, 2011. Det er rigtigt. Nej, hvor er det okay, næste spørgsmål. God til det her, det er så, så godt. Hvor mange var ansat hos Snapchat i august 2015? Var det cirka 130 personer, cirka 230 personer eller cirka 330 personer? Ja. Første mulighed. Altså 130. Er du sikker på det? Nej, nu har jeg sagt det. Skal vi gætte? Skal vi gætte? Ja, endnu må I svare. Det er for det er too late, I kan ikke svare. Okay. Vi tager bare den første. Ja, I har taget den første, og det er forkert. Ej. Det rigtige svar er 330. Det var det, vi har sagt. Som faktisk er ansat med Snapchat. Det er vildt. Men I får pointet, så nu har I 4 spørgsmål. Eller det er fire svar. Det er godt. Nej. Jeg skal have point. Jeg skal have point. Okay. Vi tager det næste. Hvor mange procent af Snapchat-brugere er under 34 år? Er det cirka 60%? Hvad er det for et spørgsmål? Er det cirka 60%, er det cirka 70%, eller er det cirka 80%? Nej. Ja. 80%. Det er 70% faktisk. Yes. Det er faktisk det, jeg tænkte sig. Okay. Ja, jeg ved ikke, I har fået 2 point. Så hvor mange point har I nu? 2 point. Vi har 4. Piger, I har jo skrevet den her sang, Teenagers. Og den handler jo om en masse spændende ting. Hvad vil det sige at være teenager? Hvad tænker man på? Hvad kan man godt lide? Men Fiona, vil du ikke lige beskrive lidt, hvad er sådan tankerne bag sangen? Ikke hvordan I skrev den, men sådan tankerne om emnet. Jamen, det var sådan meget om, at vi ikke rigtig havde hørt om, at der havde været det, det emne sådan rigtigt i MGP før. Og så tænkte vi, ej, det ville det være et sjovt emne sådan at tage op. Ja. Og så alt det, vi sådan synger der i, vi tager sådan meget. Altså, det er meget selvironi. Vi gør meget grin med os selv og med teenagers generelt. Sådan, oh my god, er det dig? Så det var egentlig det, vi ville bare gerne have folk til at grine og have det sjovt. Ja. Og det var virkelig sådan en party-sang-agtig. Ja. Det var mega hyggeligt at gå og lytte til. Men Signe, vil du ikke fortælle lidt, hvad er sådan baggrunden for, hvordan kom sangen til verden? Jo, altså, jeg inviterede de her tre til min fødselsdag. Og så, kun os tre. Ja, nej, der var også nogle andre. Men de tog hjem sådan noget før, og så tænkte vi, skal vi ikke lige være sammen 2 timer eller 3 mere? Og så tænkte vi, så vil vi lige synge lidt. Ja. Og så sang vi et cover af Christoffer, Mine. Det lød rigtig dårligt til at starte. Og vi har lavet musikvideo og alt muligt dertil. Så, men ja, vi har... Hvilket aldrig kommer til at ligge på nettet. Ja. Det vil jeg også virkelig gerne se. Så sagde jeg lidt i sjov bagefter, vi sådan havde sunget, og det dengang, der synes vi jo, det her, det lyder mega godt. Så det kommer bare til at køre det her. Det sagde jeg sådan lidt for sjov. Skal vi melde os til MGP? Så sagde de sådan lidt, det kunne vi godt, og så alligevel ikke. Vi var sådan lidt, vi vidste ikke helt, men så var vi sådan, alle har drømt om at være med, lad os bare gøre det. Ja, så det var egentlig lidt for sjovt til at starte, men det var ikke sådan rigtigt, okay, nu skal vi bare videre, og vi skal bare med. Det var ikke sådan jeres store drøm, men alligevel, så men kunne det være mega fedt, sådan tanken om det. Ja, det var også bare, nu hvor det sådan, vi er jo forholdsvis gamle, hvis man siger sådan. Ja, i forhold til aldersgrænsen. Ja, vi er jo det ældste, man må være, okay, og så tænkte vi også bare, ej, det er simpelthen sidste chance nu, så det kunne være mega sjovt, hvis vi kom med. Det er mega sejt, at I sådan havde mod til at gøre det. Og så en dag i maj, så mig og Signe, vi var sammen, så helt tilfældigt, så tænkte vi bare begge to, lad os lige sætte os ned og så komme på et eller andet, og så skrev vi et omkvæd. Det var ikke så godt til at starte med, men så dagen efter, der Signe, hun satte sig hjem og skrev vers og lavede om på omkvædet, og
så sendte vi en tekst til jer og en video til jer, og så det er skide godt, vi sender det der ind, og så lavede vi lige lidt om på den, og det der talestykke, vi har, der har vi alle fire været meget ind over at finde ud af, hvad skal vi sige, og det er også blevet om 100 gange, efter vi sendte vores sang ind. Og så i august, der sendte vi vores sang ind, og så fik vi en mail om, der stod, at vi skulle være, altså vi var gået videre til workshop, og så bagefter det går man videre til audition, og så kom vi med. Så kom vi med. Ej, hvor sejt. Wow. Men det skal vi snakke meget mere om lige om et øjeblik. Yes. Vil I ikke fortælle lidt omkring, hvad sker der så? Du fortalte her for lidt tid siden, at I fik en mail, hvor der stod, at I skulle gå videre til auditions og sådan. Vil I ikke fortælle, hvordan foregik det? Det foregik sådan, at vi har en Facebook-gruppe og chat-gruppe og alt muligt sammen. Så skriver Signe, oh my god, piger, det er sandt det her. Vi går videre, og fast så vi sådan, er vi agtige, fordi vi havde jo bare gjort det. Det var en joke, vi havde meldt os til. Det er slet ikke regnet med, at vi kunne komme videre. Nå, men så får vi at vide, hvor det er, og det var så i Aalborg, vi skulle til workshop. Og hvad er klok? Det var alt det der, alle de her informationer. Og så når vi sådan, så sov vi sammen aftenen inden, altså til dagen. Og så var vi sådan, piger, skal vi lige aftale, hvem synger hvad? Så det havde I ikke planlagt før, eller hvad? Nej. Og vi Fiona og mig, vi kunne godt lige synge lidt sammen der, og Signe hun tager Signe, det, hun tager og, det, og hvem tager talestykket? Ja, og så var det jo, så fordelte vi det lige hurtigt sådan aften inden, og så kom vi til workshop, og så sagde ham, Søren, vores coach, man fik til lidt sådan coach, og så sagde han, I begynder bare. Og så kiggede vi sådan på hinanden, fordi da vi kom til workshop, havde vi aldrig sunget sangen for nogen før. Altså ikke engang vores forældre. Altså der var ingen, der havde hørt den. Jo, de havde hørt den. Ja, de havde hørt sangen, men de har aldrig hørt sådan og synge den sådan foran dem. Så. Altså sådan lidt en secret, ikke? Vi har aldrig nogensinde sunget sådan sammen alle fire. Før sådan dagen før workshop, jo, så var der lige et cover der, ikke? Ja. Men det var rigtig dårligt, så. Så man kan sige, der til workshop, der kiggede lige på hinanden, for I var sådan sygt nervøse. Ja. Så vi står her faktisk i virkeligheden. Ja. Okay, vi synger bare, så det var sjovt, da vi først kom i gang. Ja. Ja. Og så gik det godt, eller hvad? Ja. Det gik helt udmærket. Vi havde bare en fest for os selv. Og... Ja. Ej, hvor fedt. Ej, hvor det dejligt. Så fik I at vide, at I var gået videre igen, eller var det sådan... Så gik der et par uger, tror jeg, der gjorde. Ja, det kan du fortælle. Altså, men... Jamen, jeg ved ikke, hvor lang tid det gik. Så modtog man så en mail, om man var enten gået videre eller ikke gået videre til auditions. Og der havde vi så fået en mail, om vi var gået videre. Og så var vi blandt de sidste 25. Over hele landet. Wow. Og der var vi sådan lidt, okay piger, det her det er seriøst nu. Vi skal tage os sammen, og det skal være, altså nu gør vi det. Og det er engang sige, nogen fik det at vide. Jeg tror faktisk, hun gik ned i byen på det tidspunkt, og så var sådan lidt, det... kan ikke passe det her. Det er altså også bare virkelig cool, at I bare sådan har taget det meget loose og sådan noget. Altså, er der ikke mange, der har prøvet flere år, eller hvad? Sådan, altså, jo, vi har snakket med de andre finalister, alle de ni andre finalister, og der, de var sådan, ej, og vi har også været til workshop før, og der fik jeg det her, og der fik jeg sådan det her. Og der havde vi den coach, og vi var sådan, har I prøvet før? Vi troede så ikke, det var muligt at prøve. Nej, altså, vi var bare sådan, vi meldte os bare til, og så kom vi bare med og gik videre, og så gik videre igen. Og det var virkelig fedt. Så det var bare vi tog det bare i en, og vi var sådan, i starten, det var bare en joke i starten, og så kom vi til audition, og der skulle man bare, og vi var sådan, okay, vi er nødt til at tage seriøst nu, fordi vi er fandme kommet langt. Ja, wow. Ja. Kan I ikke her til sidst lige fortælle mig, hvad er den fedeste oplevelse, I har haft, hvad især på grund af NGP? Det fedeste, det var helt klart showet. Det tror jeg, altså sådan os alle 10 finalister, vi næsten er enige om, at showet det er den fedeste. Yes. Og så optakten til det der med at skal filme og sådan noget, men helt klart showet, det var bare et punkt, man lige nåede, som man har gået og sådan tænkt på siden december, tror jeg, starten af december, hvor vi fandt ud af, at vi skulle være med. Nej, det var i oktober, vi fandt ud af det. Okay. Så er der nogen af jer andre, der har et andet højdepunkt ved det hele? Jeg har, når man bor jo sammen, alle sammen, det vi også har snakket om tidligere. Og det har virkelig, virkelig været hyggeligt. Altså sådan, at alle de bor sammen. Også fordi, der er 10. Ja, fordi at der er også, der er nogen på 9, og så er der nogen, der er 15.
Og så snakker man bare alle sammen, og det er virkelig hyggeligt. Men jeg tror også, en af de store oplevelser, jeg i hvert fald har haft, det var ugen inden til Melodi Grand Prix, så til generalprøven, fordi man skal jo til generalprøve til det ene og til det andet. Mm-hmm. Og til, der er simpelthen så mange shows og så meget forberedelse til bare en enkelt show, som MGP og Melodi Grand Prix for eksempel. Ikke? Og så første gang, vi alle sammen kom ind og så scenen for første gang. Ja. Det var ret vildt. Det var de åbne dørene, vi bare stod der. Vi var bare helt væk, fordi vi vidste ikke, hvad vi skulle sige. Vi var, altså, vi var bare sådan helt oppe at køre. Og... Ja, det var så vildt at se den første gang. Mm. Wow. Det var bare så stor. Det var så sindssygt. Wow. Ja. Hvad med dig, Fiona? Har du et højt punkt? Ja, altså det var også det med venskaberne, for det er virkelig et bånd, som man ikke kan skabe på nogen andre måde, fordi vi har gået så meget op og ned af hinanden, alle 10, nu snakker jeg om alle 10 finalister med, at man lærer alle de andre at kende, og når man snakker med dem, så er der ingen alder, der sådan spiller ind der, fordi altså, alle kan snakke med alle, og vi har lavet så mange ting sammen, så det har virkelig været det bedste. Ej, hvor dejligt. Hvem er dig, Signe? Har du også et højt punkt? Der er ikke blevet nævnt. Nu er alle de gode ting, så. jeg tror også bare, at en af de ting, der har været virkelig fedt, det er bare at prøve. Altså, man får virkelig et indblik i tv-verdenen og musikverdenen, og ligesom få lov til at være de her små popstjerner, og ligesom få lov til at komme på live-tv og optræde på scener, og også bare fællesskabet. Altså, nu har vi jo også en hel masse shows bagefter her, hvor vi er alle sammen sammen. Og det er bare så hyggeligt. Altså, vi savner hinanden hele tiden, og det er bare så hyggeligt, når man så ser hinanden igen. Ja. Så I har virkelig fået nogle rigtig gode oplevelser ud af det. Ja, det har vi. Fedt. Ej. Det næste spørgsmål. Skal jeg sådan have den her? Okay. Hvor mange Snapchat-stories bliver der lavet om dagen? Som i hele verden. Hold da op. Er det omkring, nu skal I holde fast, Pia. Er det omkring 400 millioner? Oh. Er det omkring 700 millioner? Nej. Eller er det omkring 900 millioner stories per dag? Kom. Sige det. 700 millioner stories. Yeah. Det er forkert. Nej. Det rigtige svar er 400 millioner stories om dagen. Det er virkelig mange stories, der er. Altså virkelig. Jeg er glad for, at I svarer for mig, fordi jeg havde også været forkert. Så I har fem. Du er meget passiv, den her quiz. Jamen, jeg ved ikke. Jeg ved faktisk, at der er meget selvfølgelig. Jeg synes, at det er meget selv, at bruger det. Jeg synes, at det er næste spørgsmål, som de kan svare på det over. Det er Signe, der skal svare på det. Nej, det er faktisk kun er fair. Jeg er også klog på andre måder. Nej, det bestemmer I selvfølgelig. Selv. Ja, vi bestemmer selv. Det næste. Ja, godt tur. Okay. Hvor lang tid vil det tage dig at kigge på alle Snapchats, som er sendt inden for den sidste time i hele verden? Vil det tage dig omkring 10 dage, eller 10 måneder, eller 10 år? Stilhed. Jeg tænker. Okay. Så Signe og Nana. Ja, vi er lige blevet enige. Vi siger 10 måneder. 10 måneder er forkert. Ej, det rigtige svar er 10 år. Det er faktisk taget dig 10 år. Wow, okay, jeg tog dig kortere tid. Og se på alle de Snapchats, der er lavet i hele verden inden for det sidste time. Wow. Er det ikke sindssygt? Jo. Overvej, hvor mange det må være. Jeg tror, det er godt, at man ikke følger alle brugere i hele verden. Ja. Okay, det næste spørgsmål. Hvor mange billeder bliver der delt på Snapchat per sekund? Er det cirka 5.000? Cirka 20.000 eller cirka 35.000? Nej. 35.000. Nej, det rigtige er cirka 20. Yeah. Ja. Hvorfor? Det er I for et point. Hvor mange point har I nu? 3. Okay. Nej, 6. Ej, er dårlige. Pia, nu er vi nået frem til det sidste spørgsmål. Og det er jo meget spændende, men det er jo sådan, at stillingen lige nu er 3-6. Det vil sige, at lige meget om I svarer rigtigt her, så vil I jo ikke rigtig kunne vinde, så vil I jo kun få 4. Så vi laver en kvit eller dobbelt. Det vil sige, at hvis I svarer rigtigt nu, så får I dobbelt af det, I har. Det vil sige, at I ikke får 1 point, men I får 3 point. Okay? Ja. Det vil sige, at hvis I svarer rigtigt, så har I 6 point, og I har stadig også 6 point. Og så er I jo nødt til at dele præmien, så der går en pose til hver. Men hvis det er, at I svarer rigtigt, så får I jo lov til at få hele præmien med. Okay? Yes. Det sidste spørgsmål lyder sådan her. Hvor mange procent af alle Snapchat-brugere er kvinder? Er det cirka 40%? Er det cirka 60%? Eller er det cirka 70%?
Right. Okay, Signe, du har fået lov til at... Gør vi det? Okay. Det er mere end fælde, siden det. Jo. Altså, I er nødt til at svare nu, eller så? I har sagt, ja. 3, 2, 1. Okay, vi siger det sammen. 60%. Det er forkert! Nej! Det rigtige svar er 70%, vil sige, at den er We are the champions! Pia, så har I jo også, altså nu er det her MGP-show jo ligesom slut. Men I har jo også et liv bagefter. Og MGP slutter jo ikke bare lige den dag, programmet er slut. Jeg tænker, I har vel garanteret haft en masse aftaler og oplevelser efterfølgende, som også har haft noget at gøre med MGP. Signe, vil du ikke prøve at fortælle lidt, hvad er der at sige der? Jo, altså vi har jo været ude i næsten hver weekend siden showet og spille koncerter sammen med alle de andre deltagere. Blandt andet på Bakken har vi spillet, og i Herning, og ja, forskellige steder rundt omkring i landet. Yeah. Og ja, det har virkelig været sjovt. Altså, vi har bare hygget os sammen med de andre, og, og nyt at stå på scenen igen og igen. Yeah. Signe, hvordan har det været sådan at være sammen med de andre hold sådan efterfølgende? Det har været mega fedt, og vi har savnet, som Signe hun sagde lige før, vi har savnet den helt vildt. Okay. Og hver gang vi sådan har set, så er vi bare sådan, hvis det er noget værdi, at lærke dem, har vi mødt. Helt vildt mange gange. Helt vildt mange gange ved færgen, lige inden vi skulle på. Okay. Sådan til Sjælland, der har vi været over rigtig mange gange nu. Men så har vi bare løbet gennem alle de der biler, bare hej, Ida, lærke! Så vi har savnet hinanden helt vildt, og det har været så dejligt at se hinanden. Nana, hvad tænker du, der er værd at nævne efter, altså med livet efter MGP? Det er, jeg synes noget, det fedeste, det er at komme ud og spille koncerter, og faktisk en lille, man kan sige sådan en lille hemmelighed ved at stå på scenen ved MGP, det er, at man kan ikke rigtig se publikum. Jo, altså man kan se sådan de forreste, der sidder sådan og, men alt andet om bagved kan man ikke se, fordi det er bare helt sort, når man står på... Er det rigtigt? Ja, så man oplever ikke publikum sådan, altså tæt på og sådan noget, men det gør man virkelig ved koncerterne, og folk de bare med, og når, når man bare ved, der står sindssygt mange mennesker ude og kigger på en, og de bare er med, så det er vildt fedt. Eller, eller når en af vores turmanager ringer til os og siger, hey, vi har fået et job mere til jer i næste weekend. Det er vildt fedt at blive kontaktet på den måde. Ja. Sådan Fiona, I har jo lidt fået sådan en stjernefaktor af en eller anden art, så hvordan er det, at man har en manager, der ringer, og man skal ud og spille koncerter, og folk de råber ens navn? Jo, men det er underligt, og det er ret sjovt, og virkelig nyt at prøve, og det der som, at nu der er en tourmanager, som simpelthen ringer til en og ringer til alle de andre og siger, nu har man fået det og det, og nu skal I det, og kommer ens forældre og siger, at nu har I fået et job mere, kan I det? Ej, det er og, ja, det er virkelig sjovt, og også det der med at prøve nogle gange at blive kendt på gaden, sådan, det er også lidt underligt at prøve, men det er rigtig sjovt. Fedt. Jeg tænkte på, får man egentlig noget ud af at være med i MGP, sådan, altså efterfølgende får man penge eller tøj eller gratis entré eller mad, eller hvad får man? Der er meget mad. Der er god mad, det er dejligt, det er vi glade for. Det er bedste, det er maden, den er så god. Det er ikke lige, hvor man er, så er maden er så god. Ja. Jeg tænker også bare, altså vi har fået så meget med i bagagen, efter vi har fået så mange oplevelser, vi har fået så meget erfaring med ligesom at prøve at stå på scenen og underholde folk, og vi får så mange gode venskaber, og jeg er sikker på, at om 10 år, så er vi stadig gode venner. Ja. Hvad siger I til den? Det er jo godt. Det synes jeg var en rigtig god måde at afslutte vores program på her, og jeg er sikker på, at I garanteret også er venner om 10 år, så kan vi lave et program der i Teen Time. Reunion. I må i hvert fald have mange tak, fordi I er kommet, og fordi I har ville fortælle lidt omkring jeres MGP-oplevelser. Og jeg håber også, at du har nyt programmet derhjemme. Jeg har i hvert fald helt vildt nyt at snakke med pigerne her. Det har været en fornøjelse. Så vi ses forhåbentlig igen næste gang i Teen Time.